Vær med til at bekæmpe den moderne, misforståede tradition med at afbrænde legemstore kvindedukker på Sankt Hansbålen. Ifølge folkemindeforskerne er traditionen opstået for ca. 100 år siden ved en omfortolkning af en nordøsteuropæisk skik, der er bragt til af tyske og polske landarbejdere. I disse lande afbrænder man en mandsdukke af strå, som repræsenterer vinteren, fader Frost. Ved at brænde denne dukke af, f.eks. vinterens sure og utøjsbefængte sengehalm, så fejrer man, at vinteren er forbi og glæder sig til den kommende sommer. I Danmark har man fra gammel tid brændt bål på Bagnehøjene ved midsommertid for at holde det onde væk fra landsbyerne. I Midsommervisen skriver Drachmann: hver by har sin heks, hver sogn sine trolde. Dem vil vi fra livet med glædesblus holde. Men altså ikke et ord om at brænde kvindefigurer af. Men vi ved jo alle sammen, at det er kvinderne, der er skyld i alle problemerne i samfundet, ikke sandt? Så hvorfor ikke tage konsekvensen fuldt ud og slæbe en gammel hjælpeløs kvinde ud fra et alderdomshjem og torturere hende, for derefter henrette hende på bålet? Det må da hjælpe på krisen. Mennesket er et farligt og ondt dyr, når det i flok piner og plager et tilfældigt offer, der er anderledes end flertallet. Tænk blot på mobningen i skolegården eller lynchningen af en fejlfarve overalt i verden. Jeg siger nej til denne praksis. I Jesu navn, vær med til at afskaffe dette i bund og grund grusomme Sankt Hans ritual.